Salam alaikum, hej og velkommen. Vi læser videre sammen i den tilgivendes kapitel, vers 68. Bismillahirrahmanirrahim, i Allah den nådiges og barmhjertiges navn. Hu alladhi khalaqakum min turabin, thumma min nutfatin, thumma min alaqatin, thumma yukhrijukum tiflan, thumma li tablughu ashuddakum, thumma li takunu shuyukhan, wa minkum man yatawaffa min qablu, wa li tablughu ajalan musamma, wa la'allakum ta'qilun. Han er det, som har skabt jer af støv. Derpå er en dråbe, og så er en sammenløbet blod. Derefter lader han jer komme til verden som børn, for at I derefter kan nå jeres modenhed, og for at I endelig kan blive gamle. Men blandt jer er det dem, der dør tidligere. Alt dette sker, for at I kan nå en fast sat frist, og for at I måske kan forstå meningen med livet. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Han er det, som skænker liv og bringer død, og når han har besluttet en sag, siger han blot om den, bliv til, og den bliver til. ألم ترى إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. Har du ikke set dem, der strides om Allahs tegn? Hvor er de bortvendte fra Gud? Alladhina kadhabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusuluna fasawfa ya'lamun. De, som forkaster bogen, og det, vi har sendt vores sendebud med, skal snart vide besked. Idhil aghlalu fi a'naqihim was salasilu yushabun. Når længerne lægges om deres halse, og også kæderne, de vil blive slæbt. Fil hamim thumma fin nari yusjarun. Ud i kogende vand, derpå skal de brændes i helvede. Thumma qila lahum ayna ma kuntum tushrikun. Og så skal det siges til dem, hvor er de medguder, som I plejede at stille op? Min dunillahi qalu ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من دون من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. Ved siden af Allah, de vil svare, de er ved fra os. Nej, vi plejede ikke at tilbede noget tidligere, således ved Allah efterlade de vantro i vildfarelse. Tak for nu, på gensyn.